God aften, så klokken ved at være 12. Jeg ligger bare og slapper af, det trænger jeg også rigtig meget til. Klokken er ved at være 11. Og jeg er på en mega lang flyvning fra San Francisco til Delhi på 15 tider, timer eller sådan 12 timer tilbage. Så jeg skal bare lige sove sådan hele natten. Jeg laver lige lavet opdatering på min flyvning her, som jeg opdaterer nu, så det gør jeg måske om en times tid. Så vil jeg altså bare flyve, den bare stå og flyve hinanden. Jeg ligger og klo fjernsyn. Jeg synes ikke rigtig, der er noget fjernsyn. Men vi vil lige blande noget saft, synes jeg. Og så kan vi også kalde videoen blande noget saft og vand sent søndag aften. Jeg blander 4 liter saft og vand sent søndag aften. Eller kvartblænder saft og vand søndag aften. Lad os gøre det. Ja, fordi jeg er tørstig hele tiden, men man skal også drikke, jo. Skal jeg drikke 3 liter hver dag, jo. Men der er nok ikke saft og vand, det var nok en vand, man skulle drikke. Men der er gået en uge igen, og jamen, så jeg ved ikke, jeg fik jo lavet en masse videoer, jeg kan ikke gøre så meget, og uden penge kan man ikke gøre så meget. Jeg har også penge, men de går også til min husleje, regninger og lån og sådan. Men jeg har ikke tænkt mig at stoppe at betale. Men jeg var nok 10 år tilbage, ved, så må jeg nok sagt, ved du hvad, så må jeg bare leve med gæld resten af livet. Men nu er der altså kun der snart 1,5 år tilbage til nytår. Efter nytår, når du starter næste år, så er der jo sådan kun 1,5 år tilbage. Men det er ovenpå, det kommer til at tage 7,5 år det hele. Der er gået over 5 år, så det er rigtig mange år, som jeg har sagt. Det er 7,5 år. Februar 2016 til 1. juni 2023. Det er lidt sur over mine penge, der er mine personer. Det var lige, måske lige den alder der, hvor jeg måske lige havde overskud til at rejse så. Inden jeg sådan blev gammel. Det er lang tid at gå rundt, nærmest 8 år uden at have penge. Det er set i mine alder er der. Det var så måske lige nu her, mellem jeg var 50 og 60. Jeg skulle have rejst og taget kørekort, inden jeg blev alt for gammel. Jeg skulle ikke bare gå og opdrage gæld. Ja, nu er jeg blandet helt vildt, jo. Det er da ikke noget godt at vente, at det er stærkt. Ej, det var ikke mellem, når man er mellem 50 og 60. Og man skal gå og opdrage gæld. Så det er fint nok. Det er min fejl, og jeg må være med at låne nogle penge mere online, uden det er sådan 100% nødvendigt. Altså, når det er 100% nødvendigt, det er, at man skal måske flytte og skal låne penge til en kurser. Men det må jeg altså ikke gøre. Det er ikke så mange det småpenge i forhold til det, jeg betalte 20.000, jeg skal bruge 25.000 til indskud. Så det er, hvad jeg betaler på 3 måneder. Ej, det er ikke småpenge, 25.000, men i forhold til, hvad jeg går og betaler 80.000 om året, jo. Nu er jeg jo flyttet 50 gange, jo. Men ved du hvad, nu skal de have deres penge tilbage. Og det spiller jeg ikke med glæde, jeg betaler. Jeg bare ikke, det er ikke så gennemtænkt, at vi låner 100.000. Det var det ikke, så det gør vi ikke igen. Det er simpelthen ikke råd til. Fordi få brugt de penge i løbet af sådan en rimelig kort tid, og så står man flere år bagefter, så tager en masse penge hver måned. Så vil jeg undervære de penge, så hellere at have ens normale penge hver måned. Og så får jeg bare aldrig måske nogle større beløb. Jeg kommer aldrig til at have nogle større beløb, så men det er bedre det så. Bedre på det, men så har jeg, hvis jeg går ud og drikker mine penge op, eller gør det noget svagt.
så har jeg jo mine penge næste måned. Så går det jo ikke helt galt, jo. Men nu vil jeg hoppe i seng og se et eller andet. Jeg synes bare, sådan noget kedeligt noget fjernsyn. Nu er der ikke nogen film eller noget. Men jeg bare kigge på et eller andet tilfældigt. Mens den der flyver der ud af. Jeg sidder selvfølgelig ikke og kigger på det, når den bare flyver der 14 timer, så sidder jeg selvfølgelig ikke og kigger på den. Hele tiden der. Men jeg laver også en lille video en gang om timen, ja. Men nu er jeg hoppe i seng.